Omtrent midt mellem Randers og Hadsten bor økologisk ægproducent Niels Riis. Han har haft høns siden 1994 og lavede om til økologi i 97. Han startede som så mange andre med at have hønsene i den gamle kostald, men byggede så en stald, som var mere egnet til ægproduktion i 99 med plads til 12.000 høns. I dag har Niels Riis i alt 40.000 høns fordelt på flere gårde. Kyllingerne opdrætter Niels Riis selv, så han har med hønsene at gøre helt fra de daggamle kyllinger til de gamle udtjente høns skal pensioneres efter ca. 72 uger. Der produceres i alt mellem 10 og 12 millioner æg om året. Foruden Niels og hans kone er der 3 ansatte på gården. Der dyrkes ca. 200 hektar, og grovfodret og ensilagen producerer Niels Riis derfor selv. Fodringen foregår med hængebaneanlæg, som har kostet ca. 0,5 million kroner. Vi har spurgt Niels Riis om, hvorfor han valgte et hængebaneanlæg, og hvilke erfaringer han har med at give grovfoder til hønsene. Jamen, hele grunden til, at vi begyndte på det her, var fordi, at vi gerne ville tildele det flere gange om dagen. Og det er ret umuligt, fordi hønsene er jo meget, de er jo utrolig glade for at få det. Og så, hvis man kører det ind, så får man problemer, fordi man kan ikke køre der for hønsene. De vil simpelthen omringe den maskine, og så er det rent sådan biologisk med smitte, fare og risici, så er det ikke særlig smart, at det kan køre ud og ind af stallene. Og så vil vi gerne give hønsene noget af det, de gerne selv går og roder efter. Og det er jo sådan noget grønt ensilage. I gamle dage gik de på Møddingen og rodede for at finde alle de spændende ting med syrlig smag, tror jeg. Og det får de så via ensilage i dag. Men vi kan ikke, altså det er ikke sådan en økonomisk kilde, så vi sparer penge i foder. Det gør man en lille smule måske, men det er ikke derfor. Man kan ikke regne økonomi i det på den måde. Men vi har så fordelen, vi kan bruge, hvis vi har marker, der kikser, fordi der kommer for stort ukrudtstryk, så kan vi snitte dem efter skridning, og så kan vi egentlig bruge foderværdien. Så noget ukrudt, korn, kløvergræs i et mix, og så hælder vi lidt fuldfoder, altså tørfoder. Så hælder vi lidt af det i, også for at give smag og for at gøre det interessant for hønsene at spise det. Og så tager vi ensilagen så våd som overhovedet muligt, den der kløvergræsensilage, så den klistrer godt. Og det tror vi er det rigtige. Men det er klart, der er rigtig store muligheder med majsensilage og med byggeærtensilage. Altså man kan også få en større foderværdi end det, vi går efter. For os der er det ren beskæftigelse. Det vi har kunnet mærke, det er, at hønsene er lidt mere rolige. Det er lettere at beskæftige hønsene og flytte dem rundt i stallen. Vi kører et princip, hvor vi starter ensilagefodringen kl. 12. Så fodrer vi igen kl. 3 og kl. 6. Og det er jo specielt kl. 3 og kl. 6, det er der hønsene, de ikke rigtig ved, hvad de skal give sig til ud over at søge føde. Om formiddagen, der er de travlt med at lægge æg. Så vi mærker en klar anderledes adfærd, og mange af hønsene, de spiser jo meget ensilage. Hønerne spiser faktisk omkring 60 gram ensilage. Plus de jeg vil lige sige lovpligtige 125 gram færdigfoder eller fuldfoder. Så, og tager vi ensilagen væk, spiser de stadigvæk 125, måske lidt mere fuldfoder. Men de er alligevel i stand til i deres fordøjelsessystem at tage 60 gram ekstra og bruge tid på det. Men det gør, jeg tror, de får en større mæthedsfornemmelse af det. Og gør ligesom os andre, når vi har fået spist, og så sidder de og slapper af. Og så har det en anden effekt, det er, at vi ikke bliver så stresset af, at i fugleinfluenza-tider skal holde fuglene inde, eller holde hønsene indenfor. Der sker ikke så meget, fordi vi har grovfoder, der supplerer med. Men det har så ulempen, det er, at hønsene ikke søger så langt ud i hønsegården, fordi de skal hele tiden nå hjem og spise grovfoder. Men når Niels' høns nu er så vilde med grovfoder, hvorfor så ikke bare fodre udelukkende med grovfoder? Hvis man får de rigtige fodermidler og får det blandet rigtigt sammen, så tror jeg sagtens, man kan fodre udelukkende med ensilage. Det var egentlig også vores oprindelige mål. Vi har bare haft en pause, hvor vi ikke har forsket mere i det, men det vil være en mulighed. Så for eksempel med en god majsensilage kan man få nogle rige proteinkilder. Man kan begynde at dyrke, hvis man begynder at dyrke soja på et tidspunkt i Danmark. Så er det en klar mulighed. Og mineraler og så videre kan man jo blande i, hvis man har en fuldfoderblander.